Vi kalder nu på alle de modløse, de trætte, de sløje og sløve, og de, hvis lægemlige kraft og sundhed har svigtet. Og så vil vi begynde på dette opbygningsarbejde. Et stort skridts afstand mellem fødderne. Knæene strakte, rank dem og rejs dem. Bøj kroppen frem og ned og fat i begge smalben. Hold knæene strakte og træk nu kroppen så langt ned mod knæene som overhovedet muligt og følg efter virkningen i de forkortede hasemuskler. Rank dem, rejs dem. Husk, den der ranker sig, slanker sig. Jævn tilbagegang i alle forhold er den ubønhørlige straf, naturen sender over den, der forsømmer sit legeme og uhindret lader det forfalde. Men lige så sikkert er det, at der vil komme vækst og fremgang i alle dit livs forhold, om du dagligt gør din træningspligt mod dit legeme og din sjæl, som du nu er i færd med det. Det er den sidste millimeter, der giver den store virkning. Ikke lade mageligheden råde. Følgen af folks magelige livsførelse er, at de bliver kropsdovne. Denne vidtdrevne magelighed er en stor fare for helbredet. Usundhed og hæslighed ligger på lur bag lagheden. Tag dig fat nu, og bøj, stræk, vrid de sure væsker, der er oversat til lagheden, ud af muskelfiberne til friskhed og velvære. Fortsæt alene og find deres egen arbejdsmetode.